Du kender dem sikkert godt, de her morsomme slogans, som vi møder ude i bybilledet på en varebil eller hvor det nu kan være. Det kunne være et som det her, er gulvet grim og skummel, så ring til Hummel. Det findes i flere danske byer, så det er en stor chance for, at du eventuelt har mødt det. Det kunne også være en som denne her, spar dine fusser, kør med Gudenådalens busser. Hvad er det egentlig for noget af de her slogans? Ja, det er det, jeg vil prøve at kigge lidt på i den her forelæsning. Og jeg vil som udgangspunkt se amatørslogans som kommunikation. Og det vil jeg ud fra den betragtning, at min baggrund faktisk slet ikke er, at jeg beskæftiger mig med amatørslogans professionelt. Jeg er internetforsker, og jeg skriver på internets historie. Så det er lidt noget andet. Amatørslogans, det er en hobby, jeg har. Nogle samler på frimærker, nogle samler på racerbiler, og jeg samler altså på mærkelige slogans. Men min medievidenskabelige baggrund, den fornægter sig ikke helt, fordi som sagt, så anskuer jeg amatørslogans som kommunikation. Og jeg vil gå frem ud fra de her punkter, der kommer her. Det første er ved at kigge lidt på, hvad er kommunikation. Det andet er så, hvis vi tager sloganet med, er gulvet grim og skummel, så ring til Hummel. Ja, hvem er det, der har lavet det her slogan? Hvordan når det frem til os? Jeg har været lidt inde på det, det kommer som regel på en bil. Hvad kendetegner et amatørslogan som Hummel-sloganet? Hvem henvender det sig til? Hvilken sammenhæng indgår det i? Og er det noget, vi har haft altid, eller hvor gamle er de? Så kigger lige på det første punkt. Amatørslogans er kommunikation. Når man sådan snakker om kommunikation, så er det rart nok at vide, hvad det er for noget. Og det kan man koge ned til én sætning. Det er jo rart, når der er nogle komplicerede ting, man kan koge ned til én sætning. Og det kunne være den her. Hvem siger hvad til hvem, ved hjælp af hvilke medie og i hvilken sammenhæng? Man kunne også afbilde det grafisk. Det kunne se sådan her ud. Hvem siger hvad til hvem? Ved hjælp af hvilket medie, hvor mediet så er det, som budskabet så at sige, er pakket ind i og når frem til os igennem. Og i hvilken sammenhæng, ja, det er så det hele det, der er udenom hele kommunikationssituationen. Hvis vi ser det som det vil se ud ved slogans, ja, så er spørgsmålet, hvem skriver amatørslogans? Hvad kendetegner et slogan? Hvem henvender de sig til? Hvordan når de frem? Og igen, hvad er det for en sammenhæng, som amatørslogans indgår i? Så det er simpelthen i al sin enkelhed i den måde, jeg vil gå frem på, og simpelthen tage hver af de her og se, hvordan forholder det sig med amatørslogans ved hver af dem. Og den første, hvem er det, der laver de her amatørslogans? Jeg har lavet en lille bog, som hedder Er gulvet grim og skummel, så ring til Hummel, og den bygger jeg på omkring 320 slogans, som jeg har fundet rundt omkring. Når jeg sammenligner dem, så er det meget, meget tydeligt, at den typiske slogan amatør, det er en mindre erhvervsdrivende, typisk en håndværker eller transportfirma, det kan også være en butik, eller det kan også være en mindre produktionsvirksomhed. Det er simpelthen dem, der laver amatørslogans. Det er dem, der finder på dem, og det er dem, der har brug for dem. Er det så også dem selv, der laver dem? Ja, det er det sandsynligvis. Det er faktisk ikke noget, vi ved særlig meget om. Jeg har fundet nogle interviews rundt omkring i aviser, og jeg har hørt nogle i radioen osv., hvor nogle af de her mindre erhvervsdrivende, de selv fortæller, ja, men vi sad faktisk derhjemme sammen med svendene rundt om bordet og skrev lidt på bagsiden af en serviet, og lige pludselig, så var der et slogan. Det kunne for eksempel være sådan et som det her. Troen flytter bjerge, Skovgård Hansen flytter resten. Det kan man godt forestille sig, at de har siddet der og tænkt, ah, det lyder sgu godt det her, den tager vi. Eller den her, Hammershus Bageri, vi har hånd om deres boller. Det kan jeg godt forestille mig, at de har siddet der sådan efter en lang nat i bageriet og tænkt, det er da det her, det skal være. Så et amatørslogan, det er i min tilgang et slogan, som er lavet af en person, som ikke er professionel til at lave slogans. Hvad mener jeg så med det? Ja, der mener jeg egentlig bare, at hvis vi har en blikkenslager for eksempel, ja, han er professionel til at lave blikkenslagerarbejde, men når han skal lave slogans, så er han amatør. Omvendt så vil en reklamemand være professionel til at lave slogans, men han vil nok ikke være særlig god til at lave blikkenslagerarbejde. Så amatørslogan er simpelthen ikke, kan man sige, i nogen nedsættende betydning, at det er en dårlig slogan, amatør, så at sige. Men det er bare det, at det ikke er det, de egentlig skal lave. Så kan vi kigge lidt på det næste punkt. Hvordan når et amatørslogan frem? Og det er meget enkelt. De fleste af dem, de bliver kørt. Så et amatørslogan, det når frem til sin modtager, typisk ved hjælp af det, jeg kalder et mobil udendørsmedie. Jeg har fundet eksempler på varevogne, på majtasker, pølsevogne, slamsuger er især udbredt. De har rigtig, rigtig mange gode amatørslogans. Jeg kommer med et par eksempler senere. Et amatørslogan kan også godt have bredt sig fra de her mobile medier og til andre medietyper.
avisannoncer, radio, på tøj, på bænke, på gader og stræder, kan man, har jeg også fundet eksempler. På nettet, visitkort, små skilte i butiksvinduer, på gavle og rigtig mange andre steder. Men det mest udbredte sted at udbrede den ved hjælp af, det er på det mobile medie, altså i alle former for køretøjer. Jeg har et eksempel her. Det er jo en meget, meget interessant samtid, vi lever i. Jeg var for eksempel ikke klar over, at vi havde brug for noget, der hed Jysk Sprængningstjeneste. Men sådan noget findes, og der findes mange ting i verden, som er noget, der kommer bag på os. Og det kom en del bag på mig. De har selvfølgelig også et slogan, og det står hernede. Blowhow er vores know-how. Det synes jeg selv er rimelig godt. Hvordan de har lavet det, det ved jeg som sagt ikke, men jeg kunne forestille mig, at de også har siddet og tænkt, ja, måske, det lyder rigtig godt, det der. Så det er altså, hvordan de når frem, så at sige. Hvis vi så skal se på, hvad kendetegner et amatørslogan? Ja, hvad er det for noget som tekst? Det har en meget, meget, meget grundlæggende ting, som det skal være et slogan, et amatørslogan. Det skal nemlig være kort. Og ikke nok med, at det skal være kort. Det skal også være noget, vi kan huske. Så når de her to ting de er opfyldt, så har vi som regel et rimelig godt slogan. Det skal være kort, og det skal være noget, vi kan huske. Og for at noget af det er både kort og noget, vi kan huske, ja, så er det, at vi kan bruge de redskaber, vi typisk har i vores sproglige værktøjskasse. Hvad har slogansnedkeren i sin værktøjskasse? Han har typisk tre redskaber. Det ene det er, at han kan bruge vers og rim. Det andet er humoren, som er meget vigtig. Og det tredje, det er tvetydigheden, som ofte er forbundet med humoren. Så lad os prøve at kigge lidt på de her tre og se, hvordan de kommer til udtryk i nogle konkrete slogans. Vers og rim. Hvordan forholder det sig med det? Ja, det er rigtig godt, hvis de rimer. Rim er en fantastisk måde at huske på. Rim er simpelthen opfundet for, at vi kan huske. Gamle homeriske digte, dem kan vi kun huske, og dem, der kunne sige dem dengang, de kunne kun huske dem, fordi de rimede. Så rim er rigtig godt. Den her, synes jeg selv, er en perle. Er konen Numulius, køb blomster hos Julius. Den er smuk. Det er for øvrigt også min kones favorit. Så er der også den her. Har du ondt i maven og ukrudt i haven, så ring til Akker, han kommer og hakker. Det er en perle. Jeg har selv brugt Akker, og der er noget om det. Der kan også være nogen, hvor det rim, det ikke rigtig fungerer rigtig godt. Og det kunne for eksempel være den her. Hvor sætter du dit nummer på ifø toiletkummer? Det rimer, men flowet og verset, det passer ikke helt. Versefødderne passer ikke rigtig godt. Og jeg har fundet et billede af en også. Er uheldet ude, går alt i hård knude, ring blot til biver, der er ingen, der piver. Der er også noget omkring det der med, at går i hård knude, det halter lidt det her. Så vers og rim er godt, de er især gode, hvis de rimer. Det næste, jeg kan kigge på, som er i værktøjskassen, det er humor. Humor kan være mange ting. Den kan være tilsigtet, og den kan være utilsigtet. Og nogle af de rigtig sjove, det er faktisk dem, som er humoristiske, fordi de egentlig ikke forsøger at være humoristiske, men faktisk bliver det, fordi det ikke passer. Så humor kan være tilsigtet som det ene. For eksempel den her, fuld tilfredshed eller hele lort tilbage fra slamsugerfirma. Eller denne her, ingen slår balling, han slår igen. Eller denne her, som synes er rigtig god, når det regner på præsten, så er der hul i taget. Ring til tagdækker Tim Nielsen og far. Den synes jeg, det er selv en af mine egne favoritter. Den utilsigtede humor, det er typisk der, hvor det bliver sjovt, fordi de af en eller anden grund ikke rigtig sådan går godt. Det kan være rig, men det ikke passer. Eller der kan være andre mærkelige ting. Lad os prøve at se på et par eksempler af dem. Hennings flyttefirma. Tag ikke andre steder hen og blive snydt. Det kunne godt være, at han lige skulle have tænkt lidt over, hvordan sproget fungerer nogle gange. Eller den her. Skal de feste, så ring til Eske. Det er en klassiker i Aarhusområdet. Den er rigtig god. Rimet passer ikke, men vi kan alle sammen huske den simpelthen. Så i den forstand er det et rigtig godt slogan. Og den her, som er virkelig en perle. Tom i maven, underlig følelse, hellere kom, spis pølse. Fra en pølsevogn. Jeg må nok sige, at der kunne måske godt have været arbejdet lidt mere med sproget i den her. Der mangler ligesom et eller andet. Men sjov er den. Humoristisk er den. Den tredje, vi har i værktøjskassen, det er tvetydighed. Det er også noget, der er meget udbredt. Det hænger tit sammen med humoren, sådan at det humoristiske kommer, fordi at der er noget tvetydighed, så at sige. Og der er den her, som er meget, meget kort. Vi dækker alt. Det er et malerfirma.
den er sådan set rigtig god. Vi dækker alt. Så den her, der minder lidt om den, det er en stenhugger. Vi hugger næsten alt. Igen, tvetydighed. Ordet hugger kan have to betydninger. Eller den her fra et rengøringsfirma. Vi laver ikke spor. Vi fjerner dem. Og jeg har lige tre andre hår. Den første af dem er en af mine meget store favoritter. Kom ind og få fire gode vinterdæk eller skrid. Den er også rigtig god. Den spiller meget tydeligt på tvetydigheden. Og den her, som er fra en frisør. Vi klipper byens spidser. Igen, tvetydighed. Og den sidste, den er også rigtig god. Vi maler i alle farver, også sort. Den kan man så tænke lidt over. Sort, hvad går det på? Er det kun malingen, eller er der andre ting på spil? Hvis vi så skal se lidt på, hvem de henvender sig til, de her slogans, det kan man godt fundere lidt over. Hvorfor laver man dem? Hvor skal de hen, så at sige? Og der vil jeg mene, de henvender sig til tre modtagergrupper. Den første af dem, det er, hvad man kunne kalde helt, helt bredt. Det er os alle sammen. Uden nogen sådan bestemt i tankerne. Vi møder dem alle sammen, når vi sidder i en trafikkø på vej på arbejde. Ja, så sidder vi og siger, for søren, der holder der lige en der. Nej, det var da et sjovt slogan. Egentlig ikke, fordi han henvender sig direkte til mig, fordi jeg sidder i min bil og venter, men bare fordi jeg er tilfældigvis ude i trafikken. Så det er den ene type modtager. Det er sådan set helt bredt os alle sammen, som bevæger os rundt i gaden. Den anden modtagergruppe er sådan lidt mere indsnævring af den første. Det er nemlig kunderne. Det kunne for eksempel være det, dem, der sidder derhjemme og har brug for et malerfirma, der dækker alt, eller har brug for en slamsuger, der kan komme og gøre det, de nu skal, og som pludselig kan huske, nå, var det ikke noget med Hummels kulservice? Det var da egentlig, måske skulle vi prøve Hummel, det har et godt slogan. Så det kan være en anden modtagergruppe, altså at kunden er simpelthen dem, der er tænkt på med slogan. Vi skal have fat i kunderne med vores slogan. Den sidste modtagergruppe, som er måske lidt mere interessant, det er medarbejderne i firmaet. For det betyder jo noget for et firma, hvad det er for et slogan, man har. For det siger lidt om, hvordan forstår vi os selv. Så der er mange forskellige måder så at sige, at iscenesætte sig selv som firma på igennem sit slogan. Det betyder noget for, hvordan man har et billede udad til. Jeg har tre eksempler her, som kan man sige, i hvert fald giver et meget, meget bestemt billede af de her firmaer. Den her det er fra Bøs Kloak Service i Aarhus. Byens bedste blowjob. Kan man jo tænke lidt over, hvordan den sætter rammen for, hvad det er for en type firma, hvad det er for en omgangstone, man har i det firma. Det er i hvert fald ikke et sted, hvor det er kedeligt, og man skal nok ikke være alt for ømskinden, så at sige. Eller den her, som er fra et skrotfirma. Bag på alle deres lastbiler, der står der, vi har altid jern på. Det sætter nok også lige rammen for, hvordan det firma forstår sig selv, og hvordan dets medarbejdere er. Eller den her, som er fra et autofirma i Sydhavn ved København. En på snotten, kom ind med potten. Man kan godt sige, at alle de her, de er i hvert fald selvfølgelig henvendt udad til, men de har altså også nok medarbejderne i en eller anden forstand. Vi er ikke et selvhøjtidligt firma i hvert fald. Vi kunne dårligt forestille os nogen af dem her, eller nogen i den her stil, for eksempel ved et bankfirma, eller en revisor, eller et eller andet. Altså, der er simpelthen bestemte rammer for, hvad det er for nogle medarbejdere, man har i tankerne. Så det er lidt, hvem amatørslogans henvender sig til. Skal vi så se på, hvad det er for en sammenhæng, de indgår i? Jeg vil sige, at den sådan helt overordnede sammenhæng, det er bare hverdagen. Det er egentlig ikke noget, vi lægger mærke til. Vi lægger ligesom nogle gange mærke til dem, fordi de bryder med vores hverdag. Men ellers er det sådan en form for baggrundstæppe, vi har, når vi går rundt i vores hverdag i byen, og vi befærer os rundt i biler, eller hvordan vi nu kommer rundt. Et par eksempler, vi kunne møde i trafikken. Overhal bare, vi laver også gravsten fra et stenhuggerfirma. Eller det kunne være den her. Skal du bruge en sang, men kan ikke rime, så tag telefonen og ring til Signe. Det kunne også godt være, at Signe måske skulle overveje noget andet at leve af. Måske skulle hun i hvert fald arbejde lidt mere med rime på den her. Fordi det er ikke rigtig godt, når man vil sælge festsange og have et rim, eller et vers, et slogan, der ikke rimer. Jeg tager den her med, fordi vi har, nu har jeg sagt, at sammenhængen for amatørslogans, det er hverdagen. Fordi vi har også andre typer af den her form for amatørpoesi i vores liv. For eksempel festsange. Eller andre typer af sange, men de er typisk ikke en del af vores hverdag. De er en del af en bestemt ritual, en bestemt fest, en bestemt et eller andet mere lukket sammenhæng. Så vi har lidt et spil imellem amatørpoesi brugt som noget, der i bestemte lejligheder, festsange, og så har vi så at sige dem, der bare er derude som en del af hverdagen. Kigger vi videre på sammenhængene, så kunne det også være en del, der, eller noget, der angår tid og sted.
Altså tid, en bestemt tidsrum og et bestemt sted kan også være en del af sammenhængen, som et slogan indgår i. Denne her for eksempel, Åstuens Bodega, ja, den er bare mega. Den indgår jo i en bestemt tid, fordi ordet mega, det sagde man ikke i 60'erne. Det er jeg næsten overbevist om. Så det er et meget nutidigt ord. Så der kan man sige, at den sammenhæng, som den her indgår i, det er en bestemt periode, en bestemt tid, hvor man kan sige sådan nogle ord her. Det kan også være en bestemt årstid, for eksempel den her. Hvis ikke blomsterne på gaden findes, fordi de i solen brændes. Og det er simpelthen en blomsterhandler, og det her slogan er knyttet til, at det altså er om sommeren. Vi kan ikke sætte det her op om vinteren, for eksempel. Så det, tid kan være en del af sammenhængen. Det kan stadig, som sagt, også. Den her er interessant. Den hedder, visse biler er bedre end andre. Simpelthen, ja, hvad betyder det? Hvorfor er det sjovt? Jo, det er sjovt, fordi den her befinder sig på et ganske bestemt sted. Nemlig en lille landsby, som hedder Visse. Og det er altså et slogan, som er bundet til et bestemt sted. Visse biler er bedre end andre. Det kunne også være denne her. Hvad enten de kommer i bil eller jolle, hos Iversen får de den bedste bolle. Den er også bundet til et sted, hvor der i en eller anden forstand er vand. Man kan ikke komme sejlende til byer, hvor der ikke er vand, så den er også meget, meget stedbunden. Så kan slogans også have en sammenhæng, som er de andre slogans. Alle slogans, de befinder sig jo i det her samme rum, så de spiller sammen med hinanden, de bliver inspireret af hinanden, de låner, og de gør ved med hinanden. Og det har jeg nogle eksempler på her. Den her, som er fra en skoforretning. Kan det ikke lide høje hæle? Kan de få på flade? Den findes også i en smørbrødsvariant. Kan de ikke lide vores højt belagte? Ja, så kan de få på flade. Og den findes faktisk også i en fiskehandlerudgave. Kan de ikke lide vores laks? Så kan de få en skalle. Så det her er et eksempel på, hvordan amatørslogans låner ved hinanden, hvordan de hinandens så at sige, omgivelser hele tiden. De befinder sig i sådan et rum, hvor man kan låne og blive inspireret af hinanden. Hvis vi så skulle se lidt på det sidste punkt, jeg har sat på, hvor kommer de her fra, og hvor bevæger vi os hen? Ja, så har jeg været lidt ved hjælp af forskellige folk, der har faktisk sendt mig informationer om gamle slogans, så har jeg fundet frem til i hvert fald nogen helt tilbage fra 40'erne og 30'erne. Og jeg har fundet i en publikation, der hedder Den Jyske Akademiker, fra 1941, der er der inde i det her hæfte, er der så en lille reklameside, og der kan man se mange interessante ting. Gør deres hybel festlig med moderne spanskrørsmøbler. Der er man i hvert fald tilbage i 40'erne, det er der ingen tvivl om. Men der er også et slogan her. Man kan ikke rigtig se det, det er det der. Så vi kan lige få det ud. Dølerang har lommelampe i masse. De finder altid den, som vil passe. Og der har vi simpelthen et amatørslogan der fra et lampefirma fra 1941. Og der er faktisk nogen endnu tidligere. Dem har jeg herovre, det er samme publikation, 1930. Og det er en person, der hedder Pierre, han har et renseri, og han synes, nu skal den virkelig have gas. Så han har lavet ikke mindre end 5 slogans her. Vi kan lige prøve at tage den. De er ikke alle sammen lige gode. Pierre ejer trolddomskraft, kemisk renser han deres dragt. Tja, bum bum. Ren og pletfri må man være, alt besørges af Pierre. Når Pierre kemisk renser tøjet, er pletterne på vingerne fløjet, og man er altid fin i tøjet. Den skulle han måske også lige have arbejdet lidt mere med. Den her, enhver kan blive gentleman, når Pierre kemisk renser ham. Og så den sidste herovre, som er knyttet sammen med Seerspilsneren åbenbart. Når habitten, de renset hos Pierre får, så ved man, de sidder i bedre kår. Jeg kan ikke lige selv se sammenhængen, men det mener Pierre der i 30'erne, at det er sådan, det er. Så altså allerede i 30'erne har vi eksempler på amatørslogans, som jo faktisk minder meget om dem, jeg har vist, som er fra i dag. Hvor går vi så hen? Man kan stille det her spørgsmål om amatørslogans er noget, som vil forsvinde. Er det noget, der vil blive her som en del af det, jeg kalder vores kommunikative folklore, altså igen det, der omgiver os, alt det, vi kommunikerer rundt omkring i samfundet, vil de blive ved med at være der? Eller vil de antage nogle helt nye og usete former? Altså vil vi få andre, vil de komme til at se anderledes ud? Mit eget bud på de her tre spørgsmål, det vil være, at det er nok nærmest nummer 2. Jeg tror simpelthen ikke, at de vil ændre sig. Jeg tror, vi vil blive ved med at have dem. Og det er noget, der, som man har vist helt tilbage fra 30'erne, stort set er stabilt i form og i indhold og i type. Så mit bud vil være, at selvom der er kommet internet, og hvad ved jeg til, så vil vi blive ved med at have den på biler,
De vil typisk også brede sig ind på nettet, men vi vil nok blive ved med at have den primært på biler. Så jeg håber, at den her lille forelæsning har kunne give en fornemmelse af, hvordan amatørslogans er en del af vores hverdag. Så gå ud og kig jer omkring, find nogle slogans, få et godt grin.